Hej alle sammen. Ja, i dag der vil jeg bare, eller nu i den her video, der vil jeg bare lave en, der vil jeg bare vise mine yndlingsnegle. Ja, tror jeg det er der. Ja, og der er 4, så jeg viser sådan første plads, anden plads og tredje plads og fjerde plads. Ja. På første pladsen, der har jeg, der er den her Essie neglelak. Den kan jeg rigtig godt lide, og det ligner ikke, at jeg har brugt så meget, men den er altså rigtig, der er ikke så meget tilbage. Det ligner næsten, den er helt fuld, men den er, det er virkelig en af mine yndlings. Den er jo meget sådan lys i det, og ja, jeg synes bare, den er rigtig flot. Det var på første pladsen i hvert fald, ikke? På anden pladsen, der har vi også en Essie neglelak. Der har vi den her. Ja, der har vi den her. Den kan jeg også rigtig godt lide. Fordi den også er sådan lidt den der lyse en, men alligevel meget prinsesselyserød på en måde, ikke? Ja. Og på tredjepladsen, jeg sidder inde på min mors kontor og filmer på en mobil. Dog gift. Og på tredjepladsen, der er den her fra Nile. Polish, tror jeg det hedder. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men ja. Og den ligger på en 3. plads. Faktisk. Ja. Den kan jeg også godt lide, fordi det er sådan lidt løs og sådan lidt mørke, ikke? Ja, og så på 4. plads. Ja, og den har jeg faktisk ikke brugt så meget. Der er det, de her to, de hører sammen. Dem her jeg købte i Matas, det er den her, den kan jeg faktisk rigtig godt lide, altså alene. Det er sådan lidt stil med den her, lidt og sådan, den her vel, ikke? Ja, men og det er sådan nogle perler, hvis I ikke kunne se det. Det har jeg ikke brugt så meget, fordi jeg synes ikke, det er så kønt til mig, men alligevel, jeg kan rigtig godt lide dem. Og de jeg købt i magasin. Ja, så første plads, anden plads, tredje plads og fjerde plads. Nå. Jeg håber, I nåede videoen, like og abonner. Ja, tak fordi I så med. Hej.